Hej, sagde folkens, og velkommen til et Counter-Strike Global Offensive Gameplay, hvor vi i dag spiller Counter-Strike Global Offensive. Ja. Jeg er sindssygt dårlig til Counter-Strike Global Offensive, og den eneste grund til at spille det, er fordi, at der er en inde på min Instagram, der har foreslået, at om jeg ikke lige kunne spille det lidt, prøve det og sådan lidt, og jeg har optaget den her video en gang, men mikrofonen er simpelthen gået i stykker, den anden jeg bruger. Og reddet, ikke? Og med mig. Min mikrofon er simpelthen gået i stykker. Og jeg ved ikke, hvad der er galt, men jeg får en ny her i den her uge her. Højst sandsynligt i hvert fald. Kom nu. Får nu, mand. Nej, så kommer han lige den her, hvor jeg bliver skudt. Hvad fanden skal det for det? Nej! Ej, det er fandme pinligt det her, det skal på YouTube, ikke? Fuck, det er pinligt. Jeg laver da nogle fucking fail. Den anden video jeg fik fandme en plusscore. I en spil, som jeg stort set aldrig spiller. Jeg er sindssygt dårlig til det, og jeg got no life ind i dag, ikke? Så I skal jo ikke forvente meget af den her video her. Den eneste grund til, at I skifter det, det er både fordi, hvis det er et godt våben, der kommer, og hvis det er bare for at få en ny position. Skal jeg kill for ham her. Hvor fanden kan han ikke dø? Så er det bare kill, hvor samler han ikke. Nå, det er fordi han er en bot. Så er det lige pludselig fair nok. Ej! Hvem går da væk. Hvad er det for en våben der? Det ligner sådan en maskingevær, men den er kun... Den er ja, hvad fanden er nu det hedder? Åh, han døde der i hvert fald om her. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder sådan en våben her. Det er kun et skud ad gangen. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Er alle botsene bare på et team? Nej. Gerne den her desert, den kan jeg rigtig godt lide. Nu håber jeg bare, at den her optagelse bliver okay på mikrofonfronten. Det er ikke den bedste mikrofon, det er ikke den dårligste, men den kan jeg i hvert fald optage lyd nogle gange, ikke? Må vi prøve at se, fordi jeg er så meget ked af, at den ligesom ikke har givet at optage med den gamle, jeg har. Eller den anden, jeg har der, men det er altså også en rockband mikrofon, og det kan godt forstås, at den er ved at være slidt op, og alt muligt shit, der er så spyttet ind i for en gang tid, og jeg har ikke noget popfilter på den. Og ja, det er jo bare lidt fucked. Men jeg får en ny mikrofon den her uge her. Nu kan jeg ikke lige huske, om jeg har fået fortalt, hvorfor jeg spiller det her. Men grunden til, at jeg spiller det, er fordi, at der var en, der skrev til mig over Instagram, om jeg ikke havde lyst til at prøve at spille det for YouTube eller om Jim. Det sagde jeg, det gør jeg så. Ej! Og hvorfor fik jeg ikke ham? Det forstår jeg sgu ikke. Der var nogen, der kunne dø der, hvis det var. Hvad fanden er det her for en våben? Det er lige var det en strømpistol? Åh, spawner ham der lige, eller havde jeg bare overhovedet ikke set ham? Hvor jeg kan se dem. Men det er jo bare typisk, min mikrofon lige skal gå i stykker og sådan noget shit der, når at og her vandt alligevel over ham. Stod bare aimed for the head, man. Kan man lige?
Og hjælp. Så stjæler man bare mit kill. Så var der lige en shotgun der. Hello, you die, date. Oh my god. Der kan man bare mærke ham der, det var ikke en bot. Men jeg forstår ikke hvorfor der er så mange bots i det her Counter-Strike her. Der er sindssygt mange bots af hvad jeg plejer at spille med. Men jeg plejer også for det meste bare at spille. Stjæler jeg lige kill der. Åh, jeg er ond faktisk på den front der. Men det der ligner. Ja, han er sgu en online ham der. Åh, helvede mand. Så stjæler man mit kill. Hop. Man tager ikke lige for meget. Oh my god. I have suspect. Ja, okay. Oh my god, oh my god, oh my god. Hvorfor fejler jeg som har? Fuck man. Det der, det er. Nå jo, jeg skal bare lade være med at hun er ovenpå. Så står der bare en god deroppe. Altså, der vil jeg ved faktisk ikke engang, om jeg vil kunne ramme ham der med shotgun. Men det er bare heller ikke fedt, det der. Man starter med hovedet direct into the mur. Nice last kill. Tak fordi I kom med på denne video. I kan altid skrive, jeg fik minuskort selvfølgelig. I kan altid skrive forslag til spillet ind på Instagram. Tak fordi I kom med. I sin kommende video. Hej hej.